jeg hedder Per Mysling, jeg kommer fra Assens, og jeg vil gerne over i makroøkonomien. Jeg vil gerne spørge dig, hvad vil du gøre med det stigende betalingsbalanceunderskud og den stigende udlandsgæld? Så er det Per i forhold til gælden og de økonomiske spørgsmål. Det er klart, at Danmark skal kunne to ting i den økonomiske, økonomiske krav, vi skal stille til os selv. For det første skal vi have en økonomi, der er holdbar på lang sigt. Men vi skal også sørge for, at vi ikke får for stor gæld. Vi skal både have holdbarhed i vores økonomi, og så skal vi også bestræbe os på, at vi får gælden ned lige så langsomt. Og det er også derfor, vi har lavet i vores økonomiske plan, vi har faktisk lavet en plan, som sikrer, at det kun er i år 1, og det vil forhåbentlig blive i 2012, vi har en ekspansiv finanspolitik, altså hvor vi bruger nogle penge. Jeg bliver nødt til at sige noget. Jeg bliver nødt til at sige til dig, at jeg lukkede dig i en fælde, og du sprang lige i. Vi har nemlig ikke noget betalingsbalanceunderskud, og vi har ikke nogen udlandsgæld. Vi har en gæld. Nej, vi har en traditionel ugegæld. Så der er du også sådan nogle udtryk, der er en upræcis, skal jeg sige høfligt. Hvad vil du gøre med det stigende betalingsbalanceunderskud og den stigende udlandsgæld? Vi har en gæld, og den er desværre meget, meget stor. Vi har desværre en gæld. Vi taler om udlandsgælden. Ja. Den er positiv. Hvis det beskriver som ØMU-gælden. Den har vi desværre. Vi har flere penge til gode i udlandet, end vi skylder. Og betalingsbalanceproblemet, det har vi slet ikke. Men du sprang lige i fælden. Nej.